Bam, bam. I vores lystfiskerhjem. Bam, bam. Der står døren næsten altid på klem. Bam, bam. Så kom forbi vores lystfiskerhjem. Bam, bam. Og du må bare komme igen. Bam, bam. Vores lystfiskerhjem, det er flot. Bam, bam. Det er indrettet rigtig flot. Bam, bam. Så besøg vores lystfiskerhjem. Bam, bam. Og vi vil gerne se dig igen. Bam, bam. Vores lystfiskerhjem, det har jul med hår. Så kom forbi, når nu det bliver jul. Med jorden, nu hvor du er blevet vor ven. Bam, bam. Så skal du sgu komme igen. For nu er vi skal med smuk. Gå ind med smuk. Gå ind med smuk. Bag, bag. Vores lystfiskerhjem, det er stort. Bag, bag. Vi har bil og garage med bord. Bag, bag. Flyt ind, når vi ordner det fast. Bag, bag. Hvis du smutter, giver vi dig test. Chevron Arabies. Bam, bam. Når den videre er det noget pis. Au, au. Så vi på vores fiskerhotel. Bam, bam. Eller dem slår dig ihjel. Ja, det er den gamle hund. Den er fin. Den er frisk. Den er Arabies. Der lider sviger og værker i benerne. Bam, bam. Det er ikke nemt. Chevron. Fiskery. Bam, bam. Vi gør, hvad vi kan. Prøv at se, om vi kan skaffe nogle venner til os. Kommer ligesom altid til at slå dem ihjel. Det er ikke så trofaste, som man kunne have regnet med. Ender hænger ikke på træerne. De skal lokkes. De skal have gage. De skal have fisk. De skal stadigvæk holde sin kæft.